GOG TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Forhåbentlig bliver det tredje gang lykkens gang for os, der har været hernede i disse år. Så det går vi benhårdt efter. Vi er også helt med på, at når vi kigger på det kadettenhold, der slog os sidste år med ret stor margen herovre, så er det kadettenhold nu, der er blevet forstærket. Så de er dygtigere, end de var i sidste sæson, og har især i den defensive del et virkelig, virkelig fint sammensat forsvar med meget, meget stor fysik og nogle dygtige målmænd. Så vi får vores udfordringer, men kan vi sådan komme til at få noget godt flow i vores angrebsspil, og kan vi komme til at spille godt ud over kanterne især, jamen, så har vi måske en mulighed for alligevel at få lavet nogle mål, og det skal gerne sådan give os betingelserne for at komme hjem og stå i den anden ende, hvor jeg synes, vi har en fornuftig chance for at gøre det bedre, end vi gjorde sidste år. Selvfølgelig undgå, at Gabber Cesar igen kommer til at lave 17 mål, men det tror jeg også på, vi kan. Welcome to the new EHF European League.